her er en spændende nyhed for Citroën. En 100% elbil, som hedder C0. C0 er en del af AirDream-konceptet, som er skærpet miljøkrav fra Citroëns side. Lå du mærke til, hvor stille den var, da jeg kom kørende? Det er en af de dejlige ting ved en elbil. Ingen motorstøj. Men hop ind, så skal du selv prøve at opleve det. Så kører vi en tur. C0 er en behagelig bil at køre i. Der er ingen motorstøj, og når vi drejer nøglen, giver den et bip, og så er vi klar til at køre. Du kan se ladestanden og energiforbruget i instrumentbordet. Luftdyser, CD'er og klimaanlæg er integreret. Alt sammen funktionelt og overskueligt. Den kører som en traditionel bil med automatgear. Vi sætter en idé for drive, og så er vi klar til at køre. Det er en lille kvik bil, som er nem at komme rundt med i bytrafikken. Som du måske kan høre, er der kun lidt støj fra dækken. Ellers er den ganske lydsvag. Bilen har et godt energiforbrug, fordi den lader ved opbremsninger. C0 har et flot design med nogle bløde linjer. Der er plads til 4 voksne, og så har den et bagagerum på 166 liter. Bilen har 64 heste og kører på lithium-ion batterier, som både driver motor og varmeanlæg. Bilen den kan lades op på 6 timer i en almindelig stikkontakt. Det giver en rækkevidde på 150 km og en topfart på 130. Bilen har meget sikkerhedsudstyr, blandt andet 6 airbag, ESP og ABS. Der er 3 års garanti på bilen og 5 års garanti på batterierne. Så kom ud til Poul Rasmussen Bilcenter og bestil fremtidens grønne bil.